og velkommen til. Jeg hedder Maria. Velkommen til alle jer, der ser med for første gang. Jeg er simpelthen så taknemmelig over, at jeg har Danmarks absolut dejligste abonnenter. Så tusind tak, fordi du er en af dem. I dagens video skal vi simpelthen lave vores egen squishy. Vi skal lave vores egen squishy ispind. Vi skal simpelthen prøve at se, om vi kan lave nogenlunde en ispind, som ligner denne her. Jeg er super spændt på at se, om det lykkes. Og husk, hvis I kan lide videoen, så husk at give den et lille like. Men skal vi ikke bare komme i gang? Det, du skal bruge for at lave din egen DIY squishy ispind, det er blandt andet sådan noget memory foam. Og hvis du er i tvivl om, hvor du kan købe det henne, så tryk på linket op i hjørnet, så kommer du direkte til videoen, hvor jeg viser, hvor jeg har købt det og hvad det har kostet. Det er også på den video, hvor du kan se, hvordan du laver din egen puffy paint, som vi også skal bruge i denne her DIY-video. Udover denne her puffy paint, så skal du også bruge alle mulige andre forskellige malinger. Derudover skal I bruge nogle sakse, og I skal bruge en ispind. Denne her er sådan en, jeg har købt i en hobbybutik, men I kan også bruge en rigtig ispind. Og så skal du bruge nogle gummihandsker. Gummihandskerne er til, når vi skal ligesom male squishien, så det er nemmere i stedet for at bruge en pensel og bruge sine fingre. Og for ikke at få maling overalt, så bruger jeg gummihandsker. Men lad os komme i gang. Det første, vi skal beslutte, det er, hvor stor vores ispind ligesom skal være. Klippet sådan det første stykke ud. Men den ligner jo bare overhovedet ikke vores ispind endnu. I kan eventuelt lige tegne, hvis I gerne vil være sikker på, at I gør det i den rigtige form. Er den klippet færdig, og nu skal vi faktisk finde ud af, hvor vores pind skal være på vores squishy. Så du tager simpelthen din træpind og finder ud af, hvor langt du vil have, den skal være. Gør vi sådan her. Nu skal vi simpelthen få klippet et lille indhak her, og det skal faktisk gå hele vejen op, så vi kan lime vores pind fast i squishien, når squishien er færdig. Og der anbefaler, at I tager en lille saks, fordi vi vil ikke klippe for meget hul i. Lad os prøve at se, om den passer. Så ved vi faktisk, at den her passer. Jeg anbefaler, at man tager den ud, og så maler squishien, og så kan man altid putte den i igen. Men lad os komme i gang med at få malet hele kroppen. Jeg vil rigtig gerne have, at det her det bliver en jordbæris. Jeg elsker jordbæris. Og så vil jeg gerne have, at der kommer chokolade puffy paint på. Som sådan noget chokoladesauce. Og så kommer der sådan noget, en lille smule krymmel på. Lad os starte med at få malet den hele lyserød. Så er det simpelthen bare at komme i gang. Jeg har min lyserød maling her. Jeg har blandet en lille smule perlemorhvidt i, for at det glimter lidt. Den måde jeg gør det på, er simpelthen bare at tage med fingrene. Og så simpelthen dup det på. Jeg ved, der var rigtig mange sidste gang, jeg lavede den her video, var der rigtig mange af jer, der sagde, at jeg gjorde det forkert. Og der var rigtig mange af jer, der kom med rigtig mange gode råd. Til det vil jeg bare sige, der er ikke nogen rigtig eller forkert måde at gøre det her på. I gør det lige præcis, som I vil have det. I kan helt selv bestemme, hvordan I vil farve den, hvor meget I vil farve den, osv. osv. Det er helt klart en af de fedeste ting ved at lave sin egen squishy, det er, at man gør det lige som man gerne vil. Nu har selve vores is tørret, og nu skal vi ind og lave vores chokoladesauce, som vi har lavet en tegning af her. Så det er simpelthen bare det, vi skal gå i gang med nu. Den maling, vi skal bruge til det, er den her puffy paint, som jeg har selv lavet. Den kunne du se i videoen, hvor jeg viser, hvordan man kan lave en DIY squishy cookie.
Nu har vi givet vores is endnu en lag af den brune maling, simpelthen for at være sikker på, at den dækker. Og i mellemtiden, at den tørrer, så kan vi simpelthen begynde at male vores små øjne. Til det, der bruger jeg simpelthen sådan en her hårnål, som jeg har bøjet. Og så er det simpelthen det yderste her, vi skal bruge. Og hvorfor jeg ikke bruger en pensel er, fordi det er nemmere at styre sådan en her hårnål, men I kan selvfølgelig gøre lige, hvad I vil. Og vi skal bruge noget hvid maling, og vi skal bruge noget sort maling. Vi er i gang med at lave vores lille mund, og til det der bruger vi simpelthen en tandstik. Grunden til, at vi bruger en tandstik, er, at vi kan lave den rigtig, rigtig lille, og det er meget nemmere at styre. Nu er det tid til, at vi skal tegne de fine små detaljer på øjnene, og det gør vi igen ved brug af en hårnål, og så skal vi bruge noget hvid, helt almindelig hvid maling. Nu er det tid til, at vi skal putte noget konfekt op på vores chokolade. Til det, der kan vi bruge den her puffy maling. Denne her, den kan købes i alle mulige forskellige farver og i alle mulige butikker. Jeg har købt denne her i Flying Tiger of Copenhagen, også kaldt 10 og helt normalt, men I kan købe den alle mulige andre steder. Så er vi faktisk næsten færdige med vores lille sommer squishy ispind. Den har fået krømmel hele vejen rundt omkring, og der er masser af dejlige flydende chokolade på, og hun har fået fine små øjenvipper, men vi mangler simpelthen bare lige, at hun skal have pinden på, så det bliver en helt rigtig ispind. Og der skal vi så simpelthen finde det, vi lavede sidst, det hul, og så skal vi prøve at se, om vi kan få den ind uden og hvad kan man sige, ødelægge, hvad vi har lavet. Hvis du gerne vil have, den skal sidde rigtig godt fast, så vil jeg anbefale, at du putter en lille smule skolelim på. Men jeg skal sådan set bare have den stående på mit bord, så det er ikke helt nødvendigt, synes jeg. Her har vi hende så. Hun er faktisk færdig. Hun har pinden, så det er en rigtig ispind. Og hun har simpelthen det fineste krømmel på. Hun er noget af det sødeste, jeg længe har lavet. Men lad os prøve at se, om hun er squishy. Og selvfølgelig kan du mærke pinden inde i hende. Det kan ikke undgås, men det er faktisk slet ikke så slemt, som jeg havde frygtet. Nu kan vi lige se hende ved siden af den anden squishy, jeg lavede, den her cookie. Og så har vi den søde lille ispind. Jeg er fuldstændig vild med den, og jeg har rigtig mange gode idéer til, hvordan vi kan blive ved med at lave flere ispinde. Og I kender mig, is. Jeg har mega lyst til is lige nu. Så ja, det kunne være, man skulle gå ud og tage en. Men tusind tak til alle jer, der så med. Jeg håber, I har mod på at lave jeres egen. Det er så nemt, og det er så sjovt at kunne lave præcis sin egen squishy, så kan du få den, ligesom du gerne vil have den. Men tusind tak, fordi I så med, og tak, fordi I simpelthen er Danmarks allerdejligste abonnenter. Og jeg er så taknemmelig for hver enkelt en af jer. Men vi ses igen til næste video. Hej hej!